Jeg har fået et potted tulipet. Ja. Hvad gutter, hvis det... Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg tror sgu ikke, der er jump B alligevel, gutter. Jeg har fået 3 stacks DB's. Perfekt. Ja, det... Og hvis det er ja, selvfølgelig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg skal lige frem på det. Altså, det er Marius. En 2009, der skal have det. Marius, er det Barney? Yes, perfekt. Okay, good. Det er altså den helt dyre. Det her, det er 2 heads, gutter, hvis I dropper betaling. Det er... Hvis I dropper heads, så kan I jo betale for 2 heads med det her. Er det ikke helt bare... Så klikker jeg ind til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kloform, det er alt. Det er 4 stacks og 40. Ja. Nej, så skal... Ja. Hvor meget mere kan du holde? Det er det. Flor, alker. Får lige DB'sne. Bum. Og hvad er det for en konto, der skal? Er det Vallenborg? Perfekt. Det er 4 heads, jeg har fået. Og det var for 8 stacks DB's, ikke? Der er 8 her. Kan I så invite mig, der skal DB'sne? Og det er kisterum konto A. Og det er Daddy Bertram, der skal det. Okay, super. Det er jo sgu... Vil jeg så Boone tilbage? 50 skal jeg så lige klikke bland en gang til. Det er lige meget, okay. 1, 2, 3. Hvad fanden? Gutter. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, hvis I ikke kan høre det, så må jeg holde kæft og åbne ørerne. Ja. Fuck det. Bauer. Jeg har fået 8 hits. Hvad er det? Hvor mange stacks er det? Det... Bum, bum, bum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det hele. Ja, det er mig, der sovser på Granton, Gurus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vel, jamen, jeg skal lige droppe de her. Skal jeg slette den lige nu? Perfekt. Sådan, du er også invited. Ja. Så kan du invite mig? Ja. Så kan... Du skal en, det er rigtigt. Bum. Jeg har fået 3,5 stack. Ja, Pinstrup. Mod 2 hits. Perfekt. Og hvis det er 50-50... Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og det er Bernie, der skal det. Perfekt. Okay. Det er 2 repo hits, jeg har fået. Og det er 3 stacks DB's. Sådan. Kan du bare invitere mig? Sokken underscore. Bum, bum, bum. Jeg skulle lige være kreativ, og så ramte vi lige den. Ja, ja. Nej, jeg har fået 1,5 stack.
Ja, hvad mener med dobbelt account? Det er ikke mig, der sidder på kontoen. Nej, men det er jo det er min mor, der sidder. Det er ikke bror, der sidder på den. Jo. Ja, lige præcis, det skal jeg. Jeg starter over, jeg misker. Det er noget, jeg lige. Så. Hey, det så vi ikke. Nå, jeg ruller det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Er det bare Freja, der skal have det? Du ved. Ja, absolut. Mod 2 røde er 2 hits. Og ja, så repo. Ja, pytskidt. Hvad, hvis det er 50-50, skal jeg så lige klikke en gang til? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nå, Gullik, er det bare William Bry, der skal have det? Ja. Er det så 4v4, jeg hører? Det er en vagtplade med 330. Sæt fred. Og det passer med 42. Ja, perfekt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det er ikke. Jeg kan godt lige hive mig op samtidig. Ja, den ruller. Forkert konto, super. Glidato, det er Zed Fred, der skal have det. Jeg har fået 2 stacks DB's. Ja, selvfølgelig. Der er... Ja tak. Er det Tepri 6-7, der skal det? Det regner. Jeg har fået 9 hits. Det må være helt samlingen. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. MC Anton, kan du holde det hele?